vindsport foregår både til lands og til vands. På Fanø er der i området imellem Rindby og Sønderho, som vi ser afmærket på kortet her, reserveret et stykke af stranden til den del, der foregår på land. Fanø regnes for at være et af de bedste steder i verden til at dyrke disse sportsgrene. Det skyldes den lange og brede strand, den konstante og ofte ret kraftige vind, og så det faste sandunderlag, der er på stranden, samt naturligvis muligheden for at komme ned på stranden med sit udstyr i bil. Det fremgår, at der er mange forskellige former for vindsport, og faciliteterne på Fanø tiltrækker udøvere fra hele Europa. Der har været kørt med strandsejlere på Fanø siden begyndelsen af det 20. århundrede, og disse kiteboogies er kommet til siden 1990'erne. Tydeligvis kræver disse sportsgrene både øvelse og udstyr, og er altså ikke umiddelbart tilgængelige for noviser. Men efter omstændighederne er der mulighed for at modtage instruktion og leje en strandsejler i stil med det, vi ser her. Det kræver angiveligt kun få minutters instruktion, og så kan man være på farten, og der findes også en tosædets model, så forældre og børn kan køre sammen. Et godt bud på aktiv ferie på Fanø.